For 5 år siden blev danskerne introduceret til CrossFit. I dag har sporten for alvor taget fat i os, og over 40.000 dyrker jævnligt den ekstreme motionsform i Danmark. Det stigende antal udøvere har sat fokus på de skader, som sporten kan medføre. CrossFit Aarhus, som ligger ved Aarhus Havn, forsøger med basistræning til begyndere at forhindre skader, som kan ske ved hård træning. Jeg har brugt lang tid på at folk lærer teknikkerne og sådan noget ordentligt, og det er noget, der bliver brugt meget tid på, instruktørerne er meget opmærksom på, så jeg synes ikke, at det er noget problem. Selvom CrossFit-centret tilbyder basistræning, mener mange, at ansvaret i sidste ende ligger hos den individuelle sportsudøver. Man har også selv ansvar. Det er jo ikke en forening som sådan. Det er jo stadigvæk fitnesscenter, kan man kalde det, ikke? Så selvfølgelig skal man svare på sig selv. I sidste ende er det en selv, der skal sige stop, hvis man kan mærke, at man er for øm, eller hvis det gør ondt, når man træner. Det kan træneren jo ikke mærke. Men det er selvfølgelig trænerens job at præsentere atleten for de forskellige og korrekte skaleringer for nybegynder. I gjorde det godt! I ser dejligt døde ud på plads med udstyret. Tak for det.